aften, så har vi set den nogle gange i løbet af sæsonen, den der startskridtkendelse. Ja, fra Team Kron Næstved. Jeg er sikker på, at Svendborg er fint tilfreds med outcomet. Også her. Så er det netop Willingham, der lægger de første 2 point i for Fogel. Skal afsluttes. Rundt. Rigtig godt forsvar. Godt hentet det der. Fremragende fuldt op af Willingham. Ja, det var virkelig flot af Willingham. Og indtil videre er der jo bare nogle andre. Godt spiller ind der og lægge netop til Willingham. Og Willingham er så intet alvorligt, og det er rigtig dejligt. Her måske en aflevering. Yes. Fremragende aflevering. Det er lækkert. Vi bliver hurtigt forventet her. Ja, det gør vi. Willingham slår rundt, så vi får det. Super godt lavet, Willingham. Så lige præcis. De er rigtig dygtige til at leve plads ind i feltet ved at trække deres mandsopdækning væk. Willingham prøver at spænde igen. Og en. Kluntet. Stoppet der, og hurtigt den anden vej for Svendborg. Og den er elegant lagt i. Drømmestarten i anden halvleg til Svendborg. Og næste sjusker. Og det kan de så straffe igen, Svendborg måske. God aflevering igen. Og den er lagt i, og Willingham, og så er der timeout. Pavlakovic nu of run, som man siger, basketball. Det er det. Og heldigvis har Svendborg altså også deres loyale, trofaste fans med. Måske kan de give lidt sammen med det her. Også i Svendborgs forsvar. Og cut lynhullet sted. Godt fundet. Kom så. Willingham ligger den i. Og 2 point til... Så er han på 24. Svendborg. Harris får ikke noget. Nej, han skal også bare aflevere den bold. Så går det stærkt den anden vej. Willingham hele vejen selv. Stærkt. Nemme. De lever.